Cityvice. Velkommen til Guldtuben 2016. Tusind tak. Har I glædet jer meget til aften? Ja, har vi. Det er jo et sindssygt stort arrangement, og der er sindssygt mange mennesker, så det bliver rigtig fedt. I var nomineret og vandt årets sang sidste år. Nu er I nomineret igen. Hvordan føles det? Jamen det værste var jo sidste år, der kunne vi ikke komme, men det kan vi derovre, så nu må vi se, hvad der sker. Og i år der optrådte vi også, så det var sådan dobbelt op, og vi er lige så spændte, som vi var sidste år, så... Hvad skal folk glæde sig til, at jeres optræden er? Altså... At der nok kommer nogle featuringer også lidt. Ja, ja. Det bliver lidt... vi har noget hemmeligt med, og det bliver pis godt. Er det Rihanna? Vi har desværre ikke Rihanna med. Vi vil ønske, vi kunne. Kan I ellers løfte sløret for, hvem det måske kunne være? Det var vel noget med Rihanna at gøre, vil jeg sige. Nogle bavianer for Aarhus. Ja, nogle bavianer for Aarhus. Hvad glæder jeg til ved showet? Vi glæder os bare til at se det. Vi så lige noget generalprøven, og jeg tror, det bliver rigtig godt. Og så er det jo bare nogle super dejlige værter, der også er der. Ja, det er en flot sal også. Jeg tror bare, altså, jeg glæder mig bare til at se, hvordan det hele forløber sig. Altså. Hvordan føles det at få sådan her modtagelse på den røde løber? Jamen, vi når dog nok at komme herud, og så står alle bare og skriger og går helt amok. Så hver gang, vi kan ikke takke mere, altså det er bare for optur, de er der hver gang, og man ser nogle kendte ansigter, man ser nogle nye ansigter, det skriger lige så højt alle sammen, så det er bare fedt. Sidste spørgsmål, hvem håber I vinder årets YouTuber? Rasmus Brohave, fordi han er rigtig sød. Nora Blækker. De er ikke nomineret, men det kan være, de vinder alligevel. Ej, jeg kan ellers virkelig godt lide dem. Hvad er du skal rejse op og sige det? Rasmus Brohave, han er mega optur. Held og lykke i aften, og rigtig god fornøjelse. Gulddreng, velkommen til Guldtuben. Mange tak, smukke. Det er jo dit show, Guldtuben. Gulddreng, du var inde at skrive. Jeg har respekt, fordi I er opkaldt efter mig. Hvor meget... Det har jeg også. Jeg har kæmpe respekt. Hvor meget du glæder dig til i aften? Sådan på en skala fra 1 til 10. 10. Hvad forventer du selv af i aften? Jeg forventer, at det bliver en legendarisk aften, hvor Gulddreng han kommer til at vinde alt, han er nomineret i. Og hvad er Gulddreng nomineret i? Alt, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke været inde at tjekke. Jeg håber, jeg vinder årets YouTuber, årets stil, årets sang, det hele. Du er jo nomineret i årets sang. Hvad vil det betyde, hvis du vandt den? Det vil være kæmpestort. Så tror jeg helt sikkert, at jeg skal i byen altså, og fejre det. Hvad med dig, smukke? Hvad vil du gøre, hvis jeg vinder? Jeg tror, jeg vil have på dig. Men jeg synes, der er rigtig mange dygtige. Apropos dygtige mennesker. Har du nogen favorit-YouTuber? Jeg kan rigtig godt lide Armin. Jeg kan også godt lide Rasmus Brohave. Jeg kan også godt lide Stupid Årgårds. Men jeg tror måske, at jeg bliver YouTuber faktisk. Fordi jeg vil også gerne være nummer 1 på YouTube. Hvad skal din YouTube så handle om? Dangletære, Remy, søde hunde, søde dyr, champagne. Ja, måske bare det. Det lyder som om, at du allerede nu er nomineret til årets YouTuber næste år. Hvordan er det at have 3 sange, som har ligget top 10 på samme tid? Nemt. Og hvis det er andet end nemt, er det så vildt, eller hvordan føles det? Vildt nemt. Du er ret ny. Hvad kan vi mere forvente af dig? Jeg tror, jeg vil sige så meget, at der kommer til at ske nogle sindssyge ting. Jeg har nogle singler parat, der bare ligger og venter, du ved. Og sådan. Jeg kan godt lide at køre den der blitzkrig, bare bump med singler. Og jeg har altid sagt sådan, hvis jeg ikke ligger nummer 1, så er det på tide at overveje, hvilken single, der skal ud. Hvilken single overvejer du så, der skal ud nu? Jeg har 3, som jeg overvejer. Mere kan jeg ikke sige. Heller ikke, hvad de handler om. Den ene handler om, at det er okay at være ked af det. Så det bliver en dyb side af Gulddreng, vi skal til at se. Det kan man godt kalde det. Du må have en rigtig god aften. Tak og lige mod, smukke.